Jeg kan også tage med på. Skal jeg tage på for dig? Hvad? Hvorfor smider du brillerne? Ej, sådan tager man den altså ikke på, Sebastian. Men gør sådan her. Ja, du er så dygtig. Bare vent til du bliver større, så skal du nok gå med briller. Må jeg ikke slikke på dem? Du skal tage dem på, Sebastian.